Det var rigtig hårdt at høre bomberne. Man vidste ikke, hvornår ens hjem eller ens hus blev sprunget i luften. Og folk og børn, der skreg. Og vi blev rigtig, rigtig bange for, at det kom vi jo tættere på. Og vi var nødt til at flygte fra vores hjem ned til faktisk havet.